Og velkommen tilbage til Cassiopeia UHC sæson 6 episode 5. Hvis vi venter 1 minut, så er det dag. Gør vi det? Okay. Okay. Husk bare crouch. Kan du lave et æble til mig? Jeg vil gerne have et. Jeg er lidt bange. Ja, god idé. Jeg laver bare dem vi har egentlig. Øj, det kan jeg ikke. Jeg mangler. Har du en guld? Hov. Du har et æble. Har du en guld? Ind i fændelsen. Det er bare æde det nu. Ja, jeg er bare æde det. Bare go for it. Super. Okay. Hvorfor står der? Prøv at kigge, hvis du trykker tab. Nå, er det fordi jeg har de der absorption også? Ja, jeg har også set mere. Men det skal jeg så ikke spise. Ja, okay. Er det spørgsmålet, om jeg skal tage den nu? Eller når absorption er væk? Eller om vi skal vente til en fight eller noget? Jeg ved ikke, om du skal tage det endnu. Vi venter lige til dit absorption, ja. Så må vi lige se. Hvor meget er det? Et, det healer. To. Det healer to. Okay, vi skal ud og have nogle flere æbler. Det er dag nu. Wow. Hej. Okay. Godmorgen. Skal vi bare lade den her være her? Nej, det er vigtigt guld. Jamen, vi kan vel bare lade den være, hvis vi ved jo, hvor den er. Jamen, hvis der kommer nogen. Det var det, jeg tænkte på. Ja. Jeg bliver lige indtil jeg har 8. Og okay, så sig hvis der kommer nogen. Ja, det er næsten mere dig, der skal holde over. Der er nogen! Emil! Emil er her! Kom tilbage til huset. Ja. Jeg croucher. Jeg ved ikke, om han har set mig. Kan du se ham? Nej. Han var lige derovre på den anden side. Jeg har 6 nu. Lækkert. Tør vi at gå derop igen, eller? Så ikke. Hvor meget... De er der. De er der, de kan se os, tror jeg. Ja, de pusher over mod os. De pusher. Skal vi gå for dem? Jeg spiser mit golden apple, og så løber vi efter dem, okay? Ja. De er diamond sword. Jeg kommer op til dig. Skal jeg spise det? Jeg spiser det. Are you ready? 3, 2, 1, let's go! Jeg har kommet forsøgt lidt tid. Oj. Jeg kommer, jeg har 4. Har du nakket ham? Ja, jeg kigger lige en sting, du har ham, ikke? Jo. Nej, jeg brænder. Fuck, man. Træk dig. Ja, jeg brænder ihjel, tror jeg. Shit. Nej, der er en brønd her. Jeg har været ned i brønden. Har du ham? Han er et liv. Gå for ham. Jeg har fandme også et liv. Nej, jeg brænder, jeg dør. Brønd henne. Jeg dør. Farvel, Yurix. Stopper. No. Fuck, man. Han er sikkert stadig af finesse. Ej, hvor er det også OP. Oh god. Liv, man. Han gør det igen. Han har 1 HP. Jeg havde 1 HP. Han havde 1. Fuck, hvor er det trist liv, det der, han gør, man. Oh man. Hvor er du ufortjent? God, inhuman reactions. Oh god. Oh. Chili boys. Oh shit. Der. Han havde en FNS. Hvad sker det, hvis du trykker på start? Shit, jeg ryster! Nå, det må jeg ikke. Nej, wow. Jeg havde en pil. Hvor blev det der iron af? Nej, guld. Så du må ikke blive her? Nej. Okay. Fuck, hvor er det trist, mand. Det gik så godt, jeg fik spillet ned, og så fik du også Emil helt ned, og så fik jeg og så, lige... Jamen, det var også trist det der med FNS, mand. Og jeg spiste med Gabo. Jeg skal bare have æbler nu. Hvis du ved mine ting... Oh shit, der Benjamin er her. Benjamin er her. Ved mine ting var der... Benjamin er her! Han skyder mig!
Han vil bare have kill. Hvorfor er jeg ikke i Gamer 2? Jeg er ikke i Gamer 2. Jeg kan ikke... Seriøst. Oh shit. Han løber efter mig, gør han ikke? Jeg er ikke i Gamer 2, så jeg kan ikke gå ind og kigge, hvad der sker. Kan du ikke? Nej. Ej, rip. Oh shit. Nå, men Topper, du må vel stille os mutte. Yes. Vi ses. Ses, tak for spillet. Det var fucking hyggeligt. Ja, det var det. Ej, mand. Fuck, det sutter, mand. Ej, ej. Nå, hej, hej. Okay. Shit. Hvad de er der? Shit, mand. Shit, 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 shit. Shit, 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 shit. Oh god, jeg skal bare ned. Oh god, nej. Oh, mit hjerte banker. Oh god. Shit, man. Jeg skal bare nedad. Okay. Verden er farlig. Meget farlig. De leder sikkert efter mig under jorden lige nu. Oh god. Oh god. Ej, de derovre. Den ene. Hvem er ellers på deres team? Det er Fred og det er Benjamin. Oh shit, mand. 0.5 HP. Oh. Jeg ryster. Nå. Er det long gone, eller hvad? Det tror jeg. Jeg graver mig bare længere ned. Hvad skal jeg have nu? Jeg fik vel alle Emils gode ting. Jeg ved ikke, om jeg fik Spirits gode ting. Det var ikke så godt. Åh, mand. Men... Stadigvæk 10 diamonds har vi ikke? Jo. Vi har... Okay, vi har meget guld. Vi har ikke nogen æbler. Jeg skal bruge nogle æbler. Og det skal jeg ovenpå have. Så... hvad fanden gør jeg? Hvad gør man i sådan en her situation? Hvad gør man, guys? Hvad gør man? Oh, jeg ryster helt. Shit. Oh my god. Okay. Jeg må altså lige starte lidt op igen her. Starter blidt op. Sådan der. Også lidt iron måske. Nogen der vil have diamond sword. Jeg har tre. Her. Oh shit. Ja. Ja ja, vi fik der en netherrack. Eller et. Eller en eller et eller andet. Okay. Vi kunne jo... Har jeg noget jord? Jeg har ikke noget jord. Fuck man. Er Mathias low? Ja, han har vist et halvt HP. Sådan lige... Det er omvendt af mig. Lol, noob, du har mistet et halvt HP. Så dårlig er jeg ikke engang. Noob Mathias. Jeg kan ikke tænke lige nu. Du skrald. Okay. Lag hvad? 36. Jeg kunne gå ned og få fuld dia. Jeg var ret vild til at finde diamonds her tidligere. Jeg vil måske gerne lige have mine ting med, men fuck nu det. Vi skal bare lige hente dem lidt senere. Lag 31.
Med 31. One arrow to rule them all. Okay, jeg skal virkelig, virkelig, virkelig passe på. Sender han en smiley? Nej, det gør han ikke. Nå, det var den anden besked. Okay. Jeg kører den sikkert fucking langt igen. Det gjorde jeg sidste sæson. Så endte bare med, at jeg døde. Er der ikke andre, der kan gå imod hinanden? Det kunne være dejligt. Lag 14. Oj, så er vi her snart. Lag 12 og lag 11. Det er den gyldne... det gyldne lag, hedder det. Åh, oh god, jeg tror, jeg fjerner dem der igen. Nu er vi der nemlig. Nej. Hvis du ser en, skal du bande den. Okay. Okay. Væk med det der. Væk med det der. Væk med den der. Hvor er mit guld? Nå, det har jeg samlet op. Do it. Straw poll. Og så sender alle bare den der. Okay. Okay, diamonds please. Det er det eneste jeg har brug for lige nu. Det er diamonds. Okay. Please. Bare en lille smule. Vi er på lag 11. Yes. Jeg ved ikke om lyden er for høj. Nu er den i hvert fald lidt lavere. Jeg kan jo godt møde folk herinde. Gravel, det er noget af det farligste jeg kan komme i kontakt med. Jeg tror gerne jeg vil lidt til venstre egentlig. Fordi jeg ved ikke om det var den ene tag der var derovre af. Jeg er lidt usikker på det. Det er derfor jeg er lidt bange for det. Derfor vi croucher. Det er skidehamrende smart at crouche. Det er noget af det smarteste i hele Minecraft. Oha. Og jeg tager ved med, at hvis Benjamin og Freddy ser den her video, så vil de nok bare se den, bare fordi at de vil vide, hvor jeg var henne. Og det finder de så ud af. Og så bliver de så ked af det over, at de ikke fandt mig. At det gør ondt. Og så sidder de og græder lige nu, hvor jeg siger det her. Hvis de altså ser så langt. Det er hvad jeg forudser, der vil ske. Diamonds maybe. Bare lige lidt. Måske. Der var absolut intet. Jeg finder ingenting. Ingenting. Ingen gang så meget som en lille bitte mine. Øj, der er jord. Det kan vi jo tage. Så kan jeg måske plante et træ. Så laver vi lige plads til, at vi kan plante et træ. 2, 3, 4. 1, 2, 4. Det var 3 rækker. Water bucket trick pair. Lol. Er der nogen, der fighter? Nej. Ikke lige umiddelbart. Nå, men confirmed. Topper fik det første kill på Spirit. Og jeg fik det second kill på... Nå, der er lige ved Topper. Okay, så hvis vi sætter et lige i midten, så skal det være lidt højere, skal det ikke? Det tror jeg. Også højere end det her. Åh, mand. Et halvt HP. Jeg skal passe på ikke at gå lige ind under, faktisk. Det kan være, der kommer gravel ned eller sådan noget. Det kunne jo tænkes. Det er ikke fordi det ikke er sket før. Aldrig nogensinde. Det kan også være nederen at dø af gravel egentlig. Vi har saplings med, har vi ikke? Shit. Det har vi sgu ikke engang. Fuck. Nej, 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 nej. Så skal vi op alligevel. Hvorfor fanden tog jeg ikke dem med? P.
Det er en ikke flot skilt på bjerget. Lol. Har de sat et skilt? Det skal vi også tak. Okay, så vi sætter noget jord her. Jeg ved faktisk ikke, om det er nødvendigt. Nå, der er det. Okay. Der. Okay. Men vi har ikke brug for det her, når vi ikke har nogen saplings. Damn it. Damn it. Okay, okay, skraldespand. Right here. Væk med det der skal bruge til enchantment table. Den der behøver vi ikke. Det der behøver vi ikke. Tools, er det så vigtigt? Det der måske. Ikke pickaxes, det er lige meget. Crafting tables er gode at have. Så meget cobblestone behøver vi nok heller ikke. Og FNS, oj, de havde to FNS. Okay. Okay. Oj, den der gider jeg egentlig ikke at have. Sådan der. Vi skal op og have noget ej, please. Kan vi overhovedet komme op nogen steder? Hvad for en mega tiger hills er vi i? Okay, jeg tror jeg miner indtil vi ser noget andet end mega tiger hills. Vi kan jo være heldige at det er lige herovre på den anden side. Oj. Nå, vi kan også være heldige på en anden måde. Lækkert. Lidt mere guld. Vi har stadig ikke nogen æbler. Det kunne egentlig være rart lige at finde nogle æbler. Men ja, ja, vi må vel bare undvære. Vi kan da sagtens klare os uden æbler. Det er jo ikke fordi, at vi har lavet HP eller noget. Nej, jeg skal faktisk bruge den her. Til at se, hvilket biome vi er i. Så vil jeg gerne op på overfladen snart. Så stort kan det her mega tiger hills vel heller ikke være. Nå, okay, fair nok. Never mind, lækkert. Okay, jeg har fundet vildt meget guld. Oj, nice. Yes, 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 yes. Så så har vi lige fået mod tilbage, hva? Det må man da sige. Er der flere? Jeg tror sgu ikke, der er flere. Jeg kan meget godt lide, at jeg skrev på Steam sammen med med ham her Electronic her. Og jeg ved ikke, om der er nogen, der kender ham. Han har været inde på Nico Stream nogle gange, og han har også været mod derinde og sådan noget. Jeg ved ikke, om han stadig er der mod derinde. Det skal jeg ikke kunne sige. Men i hvert fald, jeg snakkede med ham, og han sagde, at han vandt en competitive. Og så sagde han, at han vandt en competitive, det er lige med, at jeg vinder USA. Så man kan vel have lov til at håbe, men ja, ja. Chancen er måske lidt lille nu, må jeg sige. Vi er stadig i mega taiga. Stadig i mega taiga. Med halvt HP. Ja. Hvordan skal det her dog gå os? Det er ikke til at sige. Permadates fra næste episode af. Det er lige meget. Helt enig. Fuldstændig ligegyldigt. Han er måske for Han er måske for dårlig til at kunne klare sig. Oj, mere guld. Lækkert. Men nu er det ikke guld vi skal bruge. Nu er det bare egentlig at komme over i en oak forest. Oj, nu er vi bare en normal taiga. Okay. Det går fremad. Måske skal vi gå lidt til venstre nu. Fordi nu er vi jo ved en taiga. Det kunne være. Det kunne være det hjælper mange diamonds. Okay, vi har 15. Så det er nok til at lave 8. Det er nok til at lave bukser og chestplate. Det er sgu da rimelig godt. Det er faktisk rigtig godt. Så skal vi bare have enchantet der. Nå nej, vi kan ikke lave enchantment table uden uden diamonds, så vi skal bruge 2 diamonds til det, så har vi kun 13 diamonds, det er nok til en chestplate og en hjelm faktisk. Øj, planes, der tør jeg altså ikke at grave mig op, vi kommer vel snart ud i noget andet også. Planes, det plejer ikke at være så store igen, nogle gange kan de godt være det, men altså, det er ikke så store. Det kan jo også være, hvis vi graver os op lige her. Øj! Så for satan, tak fordi at I gad at se med på episode
6 eller 7 eller sådan noget. Jeg tror, det var episode 5 stadigvæk. Jeg er sgu ikke helt sikker. Vi ses i næste episode. Hej hej.